Tombstone blev grundlagt i 1879 af Ed Schifflin, fortrinsvis baseret på store sølvfund, som var de største i hele Arizona. Men i 1886 ødelagde en brand et centralt pumpeanlæg, og minedriften blev herefter stort set opgivet. Each can would burn around an hour and a half. So these poor guys had about 6 hours of can life for 10 hours worth of work down here. Now all I can figure is these millionaire mine owners back then were just as cheap as bosses are today. So what these guys would have done, say this was a vein of silver bearing ore, this is where the boss told them to work that day. They'd light a candle, prop it up here, take their drill, steel, and hammer, give that a few good hits to get a hole started. Then they might have snuffed that candle out to save it, been working pretty much in the semi-darkness down here. They'd put the dynamite, caps, and fuses in there, and they'd blow the ore apart. In the early days, did they work with fluid nitroglycerin before Nobel invented the dynamite? Yes. For not too many years, they would use actually pure liquid nitrogen. And yeah. Boy, people were getting killed right and left with that, because that stuff is so unstable. In fact, when they, the real early dynamite was terrible unstable too. And it was finally, the guy that tamed it down and made it a lot safer was Alfred Nobel, from the Nobel Peace Prize. Yeah. He experimented with dynamite. He believe he invented it, the first dynamite. Mixing the nitro with some certain kind of earth or mineral that was in his area. Sandstone or something like that. Yeah, and that would soak up the nitro and make it a lot more stable. So, you know, you could actually maybe drop a piece of dynamite and it just wouldn't blow off. It actually took a blasting cap and a fuse at that point. This scary looking little hole here, that's called a one-man drift for obvious reasons. That goes back around 70 feet, just real small in the back, just barely enough room to crawl in there. Whatever poor rookie the boss sent back in there, that poor guy was earning his $4 a day. Hvad skal du have? I kølvandet på de mange lykkeridder, der har følt sig tiltrukket af muligheden for hurtige penge, er Tombstone blevet kendt som en lovløs by med mange voldelige opgør og lemfældig omgang med skydevåben. Det afspejler sig tydeligt i de klientel, byens kirkegård huser. Ud af de cirka 300 lucierne er der mange, om hvem man ikke kan sige, at de er døde af naturlige årsager. Vi er tæt på den mexicanske grænse, og det opleves især ved tilstedeværelsen af et meget aktivt grænsepoliti. På evig jagt efter illegale indvandrere, der med livet som indsats, desperat forsøger at krydse den farlige Sonora-ørken. På den ene side kan man godt bruge den billige mexicanske arbejdskraft, men samtidig kræver politiske strømninger en stram indvandrerpolitik. Så.
Har du lagt dig der, Kasper? Ja. Det var hurtigt, du faldt til ro. For helvede. Fuck. Jeg fik arrowet hen over det hele. Jeg havde det godt. Hvor fanden er hun henne? Det kan være lidt tørre. Den er der stadigvæk. Jeg spørger mig. Fra 60'erne og helt op til Berlinmurens fald i 1989 var der et latent spændt forhold imellem USA og det daværende Sovjetunionen. Det spidsede især til omkring Cuba-krisen i 1962, hvor amerikanske spionfly observerede, at russerne var ved at opstille mellemdistanceraketter på Cuba. Tonen blev skærpet mellem præsident John F. Kennedy og Ruslands Nikita Khrusjtjov, og hvis ikke russerne i sidste øjeblik havde valgt at omdirigere nogle flådefartøjer med militært isenkram på vej til Cuba, kunne en regulær krigssituation meget let være opstået. Som en del af trusselsbilledet omkring den kolde krig, var opstillingen af missiler til fremføring af atomare springhoveder. En gensidig afskrækningsmanøvre, der heldigvis indtil videre er blevet med truslen. Udover USA og for den sags skyld en stor del af Sovjetunionen, blev der opstillet flere af den slags raketsiloer. Og Titan II-missilsiloen her i Arizona var klar fra 1963. I dag er den desarmeret, og den eneste tilbageværende er de oprindelige Titan II-missiler. Where are they going to come from? You're in the middle of a nuclear war. Alt her har nogle dimensioner, som tydeligvis er tilpasset stærke kræfter. Flere døre med en vægt på 3 tons, betonmure på op til 3 meters tykkelse, og en dybde på anlægget, der går helt ned til 43 meter under jorden. Som en del af præsident Ronald Reagans politik omkring en nytænkning af forsvarspolitikken, blev Titan II-missilerne lagt i graven i 1982. Sonora-ørkenen er både stor, varm og tør, og tillige det eneste sted på jorden, hvor man naturligt finder saguaro-kaktusen. Den kan blive op til 200 år gammel og nå en højde på op til 16 meter. Med sin karakteristiske og ualmindeligt let genkendelige form, er den nærmest blevet ikon for det vilde vesten. Waiting for my cat. It left me here some days ago. The driver said that he would soon be back, but as the time go by, fear racing my brain. Am I left here to be hounded? Am I left here to be grounded? Sand is burning and my mouth is getting dry.
I can do is sip the water and cry. Up 3-24 on the country top 40, tattoos on this time. Now, as hot as Jason is, that tune could well become his 8th number one hit. Now, Jason. I Arizonas ørken finder vi Biosfære 2, påbegyndt i 1987 som et ambitiøst projekt tænkt på at simulere jordens livsvilkår i et lukket økosystem. Her finder man 1900 kvadratmeter regnskov, 850 kvadratmeter hav, savannegræs, mangrove, vådområder osv. Samtidig med en bred vifte af forskellige dyrearter. Der har i perioden boet mennesker her fast, blandt andet fra 1991 til 93. Med 8 personer, som skulle være selvforsynende. Men det har ikke været helt uden problemer. Prisen for opførelsen var $200 millioner, og efter en nødlidende økonomi og 4 år i uvished, blev stedet i 2007 overtaget af Arizonas Universitet. All right, so it's a little warm in here. We're going to go ahead into the rainforest, and I'll try to pick up some other parts of the history as we go through here. If you have some water, there were some. They brought in some originally, not a lot, just a couple of species of birds. They didn't survive very well, though. I don't think they lasted very long. Yeah. Now, of course, we don't have any. I mean, once in a while, actually, we do get a bird that flies in from. So when they were developing the building, they did have to find a desert biome that would be compatible with the high humidity levels in the building, with the rainforest and the ocean. Of course, our Sonoran Desert outside the glass in Arizona would not work, as it's a very dry desert. So this desert is actually patterned after the Baja in Mexico. It's called a coastal fog desert. It actually gets most of its moisture just from the fog that comes in off the ocean. In the wintertime, if you do look up above, you get a good view of our rain system. That's what it looks like throughout the building to control the rainfall. That's how we get our rain throughout the building. If you notice, the upper levels of the desert here are nice and green. They have been raining on those. Et projekt af denne karakter er ikke helt så simpelt, som det måske kan se ud til ved første øjekast. I det skjulte finder man en omfattende teknikdel, hvor en lang række af de sofistikerede operationer styres fra. Da det er en del af et ambitiøst forskningsprojekt, hvor man indsamler videnskabelige data, er det nødvendigt med kvalitative registreringer. Oprindeligt håbede man, at planternes fotosyntese ville generere ilt nok til de mennesker, der skulle bo i Biosfære 2. Det viste sig dog, at det ikke var muligt i et lukket system, og man måtte derfor manipulere med luften udefra. I den forbindelse har man lavet anlægget her, som tager sig af det problem. Millionbyen Phoenix er hovedstaden i staten Arizona. Her er der et subtropisk ørkenklima, som i kraft af et veludbygget kanalsystem har givet gode betingelser for bomuld, citroner og halm til kvægindustrien. Ja, men det er antropologi. Det er bare
Jeg hørte i radioen, mens vi var på vej til Tucson, at USA nu også eksporterer halm til Kina. Måske lidt forbløffende, men det giver selvfølgelig god mening, når man tænker på den omfattende containertrafik. Dem må der gerne være noget i både frem og tilbage. Der er også Penske Racing Museum. Hvad siger du? Racing Museum. Hvad fanden er det? Hvad tror du? Ja. Det siger lidt sig selv. Er det sådan nogle gamle racebiler? Det tror jeg. Jeg ved ikke, om de er gamle. Vi kan se jorden. Jamen, jeg synes nok, vi lige skal køre lidt rundt her i byen. Du gider, altså... Nej, men det var skide værre, det der kunstmuseum at lukke, men det kan vi jo ikke gå ret meget ved. Tag Young Arts til. Ja, lad os så prøve det. Turn right on North Central Avenue. Kasper, du er sikker på, at du ikke vil have nogle af disse dejlige ærter? Nu ser du til venstre. Ja, vist. Jeg kan prøve at se det på grunden, hvor. Ja, her. Okay, der. Så skal vi op ad der. Ja, det er sgu fint nok, så. Og så snus. Så kører vi ned der til San Diego. Ja. Kæft, det er lige så godt skidspændende ud. Ja. Så se det i kontrast til for eksempel sådan en by som... Altså nogle af de der store byer. Las Vegas. Lige... For helvede. Altså, den, også der kan man sige, den er sådan set også opbygget i et umuligt område. Fuldstændig. Men det, der er det lykkedes. Ja. Men det er fordi, de har vand, frisk vand hele tiden. Ja. Men det er hele forudsætningen. Ja, det er det. Altså ellers så er alt jo mislykket. Det bliver jo. Det er jo kunstig sø, det er fandme hyldig at tænke på. Det er så stor. Ja. Sales guy. He's a community resource. If you're considering an SBA loan, your first call, Bank of Tucson, 321-4500. Talk to Keith Simmons or just ask for the SBA guy. He won't mind a bit. Bank of Tucson, it's the right way to do business. Member FDIC. When I shop in BevMo, I know I'm going to get the most for my money. I come a lot for the five. Hvis jeg sidder og kigger i sådan en amerikansk telefonbog her, det er så sådan noget som attorney, advokater. Ja. Kæft, de fylder bare meget herinde. Ja. Saltons. Saltons. Saltons.
good day. Thank you. I 1905 forsøgte man at forbedre vandforsyningen til området her i det sydlige Californien. Men ingeniørerne havde ikke helt styr på tingene, og resultatet blev utilsigtet til Salton Lake. I dag er det den største sø i Californien med sine 910 kvadratkilometer. Søens saltindhold er ca. 1,5 gange større end Stillehavets, og forøges med omkring 1% om året. Der har tidligere været store planer for området, men det meste kuldsejlede, og mange store visioner faldt til jorden. Tager man et kig på sin GPS i området omkring Salton City, er der et anseligt net af veje, som aldrig er blevet til virkelighed. Bombay Beach rummer i dag kun 290 mennesker, og gennemsnitsalderen er omkring 54 år. Det er ikke et sted, man frivilligt vælger at slå sig ned, medmindre man har helt specielle grunde til det. Ganske vist er der en strand, men indbydende er ikke det første ord, der render ind i hu. Vandstanden er svingende, og flere bygninger er i dag besværet med både mudder og almindelig nedbrydning. Som fotograf er det naturligvis en lækker bisken med så meget forfald. Men varmen er så ulidelig, at det ikke er til at holde ud af at opholde sig i solen, undtagen i små, kortvarige sekvenser. In at 23 for the week, Greg Campbell. Meanwhile, over at Darius Rucker's house, Darius has more serious. It's San Diego. San Diego er en havneby, der grænser op til Mexico, men modsat hvad man måske skulle tro med en så sydlig beliggenhed, er temperaturen her ganske behagelig. Den gennemsnitlige temperatur går fra ca. 14 grader i januar til ca. 22 grader i august. Det er USA's syvende største by med ca. 2,5 millioner indbyggere. Byen er et center for kultur, hospitalsvæsen og uddannelse med bl.a. 4 universiteter, flere store flyfabrikker, elektroniske og biokemiske fabrikker. Skal du ikke? Du skal ned og... Det skal jeg. Hvad skal du med den? Skal jeg en dollarseddel. En dollarseddel? Jeg køber en is til mig selv. Det er... Skal du have en is med? Nej, vent lidt med det is der. Køb sådan en Snickers til dig. Nej, du skal ikke købe... Jeg gider ikke æde det, Kasper. Det er simpelthen for klæbrigt. Jeg vil gerne selv bestemme, hvad jeg vil have is. Ja. Okay. Så kan du bestemme for dig. Hører du ikke, hvad jeg siger? Jeg skal lige have min... Så. Det er godt. Hvad har vi så her? Campbell's vegetabilsk bøf. Hvad fanden betyder det, vegetabilsk bøf? Vegetarbøf. Okay. Vegetarbøf. Ej, vi har stadigvæk ærter, Kasper.
himmel, du har fundet på. Ja, det er helt utroligt, hva'? Det er den her himmel, vi snakker om. Så kan du lege surfbrædder. Så kan du lege en båd. Så kan du lege en motorcykel. Så kan du gå ud og spise. Så kan du sætte dig ned i en stol nede på stranden og kigge. Så kan du gå ud og dyppe dig i nogle bølger. Altså, livet er altså også andet end sådan noget. When it came to romance, he's asking himself why he behaved so badly and why so reluctant to show his real feelings. The operative word here is why. It's 3 a.m. Kæft, der står sådan en havemænd der. Det andet sted. Venstre. Når de har kørt på Harley herovre i... Ja, jeg snakker lige om. Ja. Så en, ham der, en ældre. Ja. Så jeg arbejder jo i Canada i 66. Dengang var det en rigtig skurebil. Hvad for en bil? Mustang. Nå, den vi kører i. Ja, altså. Hvad siger du for? Hvad siger du for? Så kan du altid kende dig igen. Ja. Så kan du ikke gemme dig fra myndighederne. Okay. De vil altid kunne registreres. De kan ikke se det på mit ansigt. De kan se min modsmand. Ja, din modsmand. På fingeren der. Det er sådan, nu en finger, den skulle dukke op et sted. Ja. Jeg tror, det er en medlem af mafien. Så kan du altid sige, oh, det er der, hvis Kaspers finger, der kommer der. Hvad vil den her? Jeg tænker, kører vi tilbage nu, eller hvad gør vi? Det ved jeg ikke, hvad vi gør. Har du et godt forslag? Vi kan også sætte os ned på stranden. Nyde en pilsner og et stykke pizza.